rundt om Samsø. Jeg tog færgen over fra Hov til Selvig her kl. 9.30 i formiddags. Landede cirka 10.30 i Selvig. Der var stadigvæk lidt bølger fra vest. Vi har blæst noget her lørdag og søndag. Men som I kan se nu er det bare stillet fuldstændig af. Og lige om lidt her, lige fremme, der kan jeg se næste færgeleje her. Det er nede ved Koldbykås. Så når jeg har rundet det, så begynder jeg så småt at komme ned på den sydligste del af Samsø.
herinde på det helt klare lave vand her. Der kom de lige forbi mig. Jeg tændte kameraet. Men desværre så kom de ikke lige op og åndede der. Ja, der er der jo kun 1,5 til 2 meter dybt. Jeg kunne se dem lige så tydeligt under vandet. De kom 3 meter fra mig. Så er der delt med koteletter og en god stris. Og jeg har lovet mig selv, at jeg må drikke en hel flaske rødvin selv. Hvad der er i sådan en her? Det svarer vel til et stort glas. 18,7 centiliter. Jeg skal jo ikke køre nogen steder, fordi min bil holder over på den anden side af Samsø. Og jeg skal heller ikke sejle nogen steder. Så i morgen tidlig, når jeg lige har fået morgenmad, stille og roligt fået pakket det hele sammen, så går det nordpå igen, og når vi er rundet den næste pynt her, så begynder vi at komme op på den øverste del af Samsø. Nu vil jeg have mig lidt aftensmad og nyde det her fantastiske sted. Og det gode er, den her vej, det er øst, så det vil sige i morgen tidlig, der har jeg solen. Kom op, står lige ind på, hvor jeg er. Lige nu sidder jeg selvfølgelig i skygge her, men jeg tager et trøje på. Det er ikke fordi, det egentlig er specielt koldt. Snart man er ude i solen, og det er rigtig lækkert. Det var sgu begyndt at blive lidt koldt. Nu er det dejligt at være kommet ind i teltet her. Jeg synes, det er blæst lidt op. Så jeg er spændt på, når jeg skal afsted i morgen. Det gode er, at jeg har solen lige ind på her i morgen tidlig. Så jeg hurtigt kan få varmen. Men jeg håber ikke, at det bliver så meget mere op end det her, fordi så bliver det en våd fornøjelse at komme ud i kajakken i morgen.
men det er så de bølger her, vi har at gøre med lige nu. Der er en skumtoppe ligger ude også. Og jeg kigger lige hurtigt vejrudsigten. Det kommer kun til at blæse en lille smule mere op. Det skulle blæse 5-7 sekundmeter nu, og det kommer op omkring 7-8 stykker. Så jeg tror, at jeg kommer ikke af jakken, og så kommer jeg afsted, så jeg kan komme om på den anden side her. Fordi det her det er sådan lige... Det er lige lidt spændende at skulle ud i med en fuld læsset kajak. Men heldigvis det er sommer. Hvis jeg får et lille vandsprøjt på mig, så er det det. Jeg tænker nok, at det skal gå.
det her, det er noget helt andet. Nu skal der laves noget morgenmad og noget kaffe. Det var også en, det var en lang tur, før vi kom til et sted, hvor det er til at komme i land igen. Øj, hvor skønt. Kaffe. Nu er det ved at være tiltrængt at få noget. Og det her, det er bare kaffe, søde tabletter og kaffefløde. Det der pulver. Fordi der er masser af energi i, og min krop, den trænger virkelig til noget energi nu. Så bliver der lavet bacon og æg i noget pitabrød. Jeg tænker sådan to af dem med bacon og æg i, så kan jeg godt holde den kørende et godt stykke tid nu. Det er så godt med noget mad. Nej, jeg kan slet ikke forklare, hvor sulten jeg er lige nu. Og så en kop kaffe. Bedste bacon og æg, nogensinde har fået. Ja, prøv lige at se et fantastisk sted her. Fantastisk lækker lavvandet vig her. Nu ruer jeg lidt længere hen, så over til modsatte pynt her, fordi hele den vig derinde, det er sådan meget lavt noget. Så jeg ruer lige, der er vel en kilometer over der. Det er jo nu en noget anden rolig og afslappet start, når man ikke har pollandsvind og bølger. Altså, det er lidt lettere at komme i. Se, vi er nået op for en af de lange rev her på indersiden her. Så nu ruer jeg derover, og så herop, der begynder det nok at komme lidt bølger igen, kunne jeg forvente. Men det er cirka det samme stykke, som vi roede i morges. Der var jeg hernede lidt nord for Ballenhavn og roede hele det stykke op her, indtil jeg fik morgenmad herom. Så det er faktisk det samme stykke, vi har, indtil vi rundede pynten derop. Og så er vi om på vestsiden, hvor der ikke er bølger. Det er den nordligste spids af Samsø lige om lidt. Vinden er faktisk ikke så slemme heroppe, så det regner med. Det er sådan lidt nogle bløde dønninger bare. Men jeg tror, det er fordi her der brænder de først helt inde ved kanten. Men ja da. Altså, de er sådan meget bløde og sejlige. Det er slet ikke noget som det i morges. Der bliver man bare vugget stille og roligt. Det er meget behageligt. Og når jeg nu kommer rundt om pynten der, så skal jeg også et eller andet slappe af. Have lidt mere mad. Ja, hvile armene og skuldrene lidt.
spidsen, og hele vejen ned her, der kommer den store bil her, hvor jeg faktisk kan se over til Selvig Havn. Ah, ja. Så det er modvind herfra og ned til færgen. Okay.